Du skal ikke stå der og diskriminere. Du må ikke sige nære. Hvad? Du sagde altså nære. Jeg sagde diskriminere, din idiot. Så, der sagde du det igen. Nej, der er ikke nære i diskriminere. Det staves D-I-S. Du ved sgu da, hvad jeg mener. Ja, det kan da godt være, at du synes, det er okay at være racist. Men sådan er min holdning altså ikke. Okay. Jeg er virkelig ked af, at det ikke udtales diskriminvid. Ja, hvad skal jeg vide? Kunne du tænke dig en cocktail, frøken? Hvor er man dog sexistisk i dag? Hvad? En cocktail ligefrem. Ja, en cocktail. Kunne du ikke have tilbudt mig en pussytail nu, hvor jeg er kvinde? What? Kan du for helvede ikke se, jeg er kvinde? Faktisk ikke, men det er sagen ligegyldigt. Men pussytail? Ja, en fucking pussytail. Er du fucking døv? Gider du forklare mig, hvad fuck en pussytail er? Altså, hvis det er saft fra en fisse, så har du brug for hjælp. Hvad fanden er det, du snakker om? Det ved jeg ikke. Du siger sindssygt ting, kvinde. Du forvirrer mig. Ved du hvad, fiste løgsovs? Fuck af med dig, og hent mig med bedre erfaring. Ja, jeg henter en, der ved noget om pussytail. Det skal nok lyde godt. Hvor jeg dog hader mandag. Hvorfor hader du dit eget køn så meget? Hvad for noget? Mandag. Du hader mændenes dag. Du er 20 år og ved ikke, hvad en mand er. Jeg ved godt, hvad en mand er. Du sidder lige der. Okay, så hvis jeg siger, at jeg hader søndag, hvad så? Ja, så hader du ligesom din søn. Jeg har overvejet at skaffe mig en handekamp. Okay, wow. Du vil kun børste dit hår med en mandeprodukt. Hvad? Nej! Jeg troede, du var anderledes, Christian. Jamen, skat! Ikke kald mig skat. Hvor våger du at være sådan her over for mig? Skat, du forstår ikke. Jeg forstår ikke! Du sover på sofaen i nat. Farvel! Ja, hej. Det her det kommer til at lyde lidt mærkeligt, men har I hundekammer på lager? Nedgør du stadigvæk kvinder? Hvad nu? Du skal fandme ikke løbe fra, hvad du sagde, Christian. Jeg er for træt til at løbe alligevel. Det er derfor, jeg lagde mig i den her sofa, din fucking ko, mand. Kunne du ikke smitte dig på en lidt mere kønsligestillet måde? Hvad fuck snakker du om? Du kastede dig bare ned og sagde mand. Jeg kastede mig ned, fordi... Vent. Dit problem, det er ordet mander. Ja, sgu da. Nå, okay. Ja, undskyld, at jeg ikke smed mig ned og sagde kvinder i stedet for mander. Ej, nu. Nej. Du bad om ligestilling, og nu giver jeg 100% spotlys til kvinder. Ved at sige kvinder. Nu skal du fandme ikke begynde at være et problem, vel? Ja, tak. Jeg fatter ikke, hvorfor det hedder menstruation, når nu kvinder, der har det. Hvad fanden snakker du om? Det burde sgu da hedde kvindestruation. Det er da oplagt. Nej, det giver da god mening, at det hedder menstruation. Hvorfor det? Fordi det er hårdest for mændene, når I kvinder har menstruation. Nej, det er der ikke. Jo, for vi skal altid høre på ah og åh og i. Det kommer til at gå pisse nas, når jeg skal føde. Det skal nok gå. Doktorerne, de skal nok sørge for, at det hele det går. Du kommer bare til at stå der og glo. Jeg kommer til at støtte dig. Hvad mere kan jeg gøre? Herre doktor, hej. Jeg vil virkelig gerne hjælpe min kæreste med at føde. Kan vi ikke få babyen ind i mig, så jeg kan klare fødslen for hende? Nej, Emma. Der er ikke mere, jeg kan gøre, end at bare stå her. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød videoen. Hvis I gjorde, så må I meget gerne vise det ved at smide videoet et like. I må også meget gerne følge mine sociale medier, som er nede i beskrivelsen. Nå ja, du er her jo også, skat. Husk at følge min kærestes kanal, der også er angivet nede i beskrivelsen her i outroen. Det er vigtigst. Hej. Har du allerede glemt, hvad du skulle sige? God start. Det ved jeg ikke. Du siger sindssygt kvind tinge. Tinge. Kunne du ikke have tilbudt mig en pussytail i stedet for, nu hvor jeg... Jeg kan ikke sige et ord. Det er skide godt, skat. Kunne du ikke have tilbudt... Det var da utroligt! Kunne du ikke holde din kæft? Vil du hvad? Fuck af og hente mig en eller anden med mere erfaring, okay? Med en mere erfaring? Bare et enkelt. Vil du hvad, fiste løgsovs? Fuck af med dig og hente mig med bedre erfaring, okay? Kan du gøre det, lille ven? Ja, det er godt. Jo, se, vi prøver at filme. Gå nu væk. Nej, du skal ikke ligge der. Vi skal filme for helvede. Ja, tak. Oh my god. Jo, se, gider du godt at fjerne dig? Det var da lige godt utroligt. Nå, det
Nej, du skal ikke begynde at kæle med hende. Vi skal filme. Okay, wow. Du vil kun... Hvad var det, jeg skulle sige? For helvede!